Fordi nu er du jo ved at være færdig. Nu er du ved at være færdig med. Nej. Ja, ja, jo. Det må jeg også sige. Altså. Hvor mange er det? Det er så her. Ja. Det er sådan her, rundt her. Så, ej, den bliver flot. Ja. Du kan godt kalde dig malermester her. Ja, det, det er godt. Goddag. Ja, ja. Hej, ja. Ja. Jo, ja, ja. Men altså, nu er jeg så gået ned i de nære regioner her. Det skal jeg lige have lidt sort maler. Men det er jo besværligt noget, det her. Ja, ja. Ja, ja. Så, ja. Ja, jo. Ja, det er sådan her. Når nu jeg kommer på pension, ja. Så mange der en til at hjælpe ved at gå og slive rust af. Jo, jo, men ja, nu er jeg snart færdig med den her. Så ja, det, ja. Så. Du får en, jeg kan se, du har hjælp mere. Ja, ja. Jeg går lige herind til. Ja, værsgo. Ja. Nå, cool. Ja. Jeg støver lige i hovedet på mig. Ja. Ja, det er så det gamle struerskib, der skal, ja. Som det så i sin tid også, der skal males op igen. Ja, som det var stå ud og... Ja, det stod lige ved indgangen til struer. Ja. Ja, som gammel station. Ja, lige præcis. Spændende. Det ser godt ud, det der bliver lavet ude på lokomotivet også.